Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Hvad hedder det? Jeg havde egentlig en video planlagt, som der sådan skulle ud i dag. Men den kan jeg desværre ikke komme med, fordi at jeg har ikke fået de nødvendige ting, jeg skulle få. Og det er ikke fordi, jeg har bestilt ting for Wish. If you thought that, det er nemlig ikke. Det er noget mere exciting shit. Men den er kommet nu, den ting, som jeg skal bruge til den video. Så den er udskudt til næste uge, tror jeg engang. Og jeg oplever jo hver fredag, det der ikke om I har bemærket. Ikke bemærket, altså ved I godt stadig, jeg lever? Nej, okay, fint, okay, nice. Hvad hedder det? Men ja, man tænker nok sådan, Jax, du er fuldtid på YouTube nu, du skal ikke kun uploade en gang om ugen og sådan noget der. Og det er sådan, det gør jeg faktisk heller ikke, jeg uploader rigtig meget på andre kanaler også. Og i grund til, at jeg ikke har fået lavet en video det den her uge, mener jeg, at jeg skulle lave det i dag, hvor jeg optager den her video, men jeg har lige fået besked om, at den ikke kom i dag. Så den kan jeg ikke nå at få ud til i morgen, så derfor kommer jeg med den her video her. Og jeg har faktisk optaget rimelig meget den her uge. Der er faktisk, jeg har optaget 6 videoer bare i dag. Eller bare i går og i forgårs, som er kommet ud på min gamekanal. De er allerede ude, så den kan I bare hoppe ind og se, hvis I gerne vil se en masse Jackstar content over en halvanden time med det nye Call of Duty, fordi det har jeg fået lov til at spille mega eksklusivt og mega nice. Jeg er faktisk også live lige nu ind på Twitch og TV, skal også Jackstar, når I ser den video, så er live, hvor jeg også blandt andet er i gang med at lancere det her nye merch her. Den her trøje her i hvid, anti-simp, whatever. Anti-simp, den udkommer nemlig i hvid. Og der kommer både den her uden tryk på ryggen, der kommer selvfølgelig med tryk på ryggen, der kommer også hoodie med kun det her foran, der kommer selvfølgelig også med hoodie designet om bag på ryggen, og så kommer der også sort hoodie, kun med tryk foran, som mange har efterspurgt. Så, der kommer til at være en kæmpe anti-simp lancering i morgen på stream. Så den skal I bare, eller i morgen, hvad snakker jeg om, det er i dag. Nu hvor I ser den her video her, der er kæmpe lancering ind på Twitch og TV, skal også Jack Style. Så for at følge den, ikke godt, fordi hvis I gerne vil have mere indhold, så er der selvfølgelig en masse på Twitch, og det er alt fra gaming til just chatting, hvor vi bare chiller, vi snakker og alt sådan noget, reagerer. Det er mega fedt. Der er ikke lige så meget, jeg kan sige i den her video her. Jeg har faktisk fået, I kan sådan her. Jeg har fået den nye Xbox. Så det er rimelig PogChamp, og hvis I gerne vil se en video, hvor jeg unboxer den og snakker omkring den, jamen den kommer til at blive uploadet på gamingkanalen inden for en lille uges tid. Der er jo ikke så meget med at sige, jeg vil bare egentlig give en lille update, fordi hvis der er nogen af jer, der sådan er vant til at uploade på en fredag, hvilket I nok ikke bemærker, men jeg uploader hver fredag, det er i hvert fald lidt det mål, jeg sat. Så er det, at der skulle komme en video, men det gør der ikke udover den her, hvor jeg forklarer lidt, hvorfor der ikke kom en video. Men. Så er det egentlig også bare mere en announcement om, at der faktisk er en masse videoer, I kan se. Blandt andet over på gamingkanalen, og selvfølgelig også reaktionskanalen, der er daily upload på reaktionskanalen. Gamingkanalen kommer der også mange videoer ud, især nu, hvor der kommer det nye Call of Duty. Jeg tænker mig at spille hele kampagnen i game på stream, og den smider vi også op på second channel, så I kan se den. Så guys, jeg håber, I forstår, og jeg håber, I er klar på det her. Det udkommer kl. 15 i dag. Jackstar.dk. Hop ind og køb det. Det er fucking dope. Det er mega god kval, og det er mega, altså, den hvide, ikke? Og prøv lige, har jeg set ryggen engang? Det er altså, det er bare lækkert i hvid. Så guys, tager vi lige som enden video, og jeg håber, I nød den, trods den, sådan, kan man sige, fikse løsning. Og så ses vi bare i min næste video. Peace out.